Sun City er vores lokale legeplads, ren eskapisme, beliggende kun halvanden times kørsel fra vores gæstehus i Pretoria. Man kan tage en dagtur derop og besøge den nærliggende Pilansberg Nationalpark og bolde sig i bølgerne, eller man kan overnatte på en af de fire fantastiske hoteller, som ligger i etablissementet. Eller man kan gå på opdagelse i det fantastiske Lost City, skabt ved transplantationen af 1,8 millioner planter og træer. Pilansberg Nationalpark er også beliggende halvanden times kørsel fra gæstehuset og omkranser Sun City's etablissementet. Man har de samme restriktioner som på en safari i Krygerparken, at man skal holde sig til de offentlige veje, men derfor kan man nu alligevel få en meget god oplevelse deroppe. Den ret nyetablerede park rummer også verdens tredje største bestand af næsehorn. Der er mange hvide næsehorn, de er nu ikke spor hvide. Både hvide og sorte næsehorn er grå, men dengang boerne kom hertil, der kaldte de dem Veiterinoster, og englænderne lyttede til det, og de tænkte, at de siger nok hvid næsehorn, og derfor kom de til at hedde hvid næsehorn, selvom de alle sammen lige grå. Det sorte næsehorn, som ses her, har en meget mindre kropsvægt, kun cirka halvdelen, og når ungen løber sammen med hunden, så går den altid bagved, mens ved det hvide næsehorn, der går den foran. Der er også mulighed for at komme ud af bilen, ind ved forskellige skjul, hvor man kan sidde og betragte dyrelivet i ro og mag. Også inde i Pilansberg Parken er der et væld af forskellige luksuriøse overnatningsmuligheder. Det her er Tsukudo Lodge, den flotteste af dem alle sammen, og en helt usædvanlig udsigt fra badekarret. Mere familiepræget er Kwamaritana Bush Lodge og nabolodgen Bakubung. De tilbyder også safarier med åbent landråger, og så kan de om aftenen arrangere det såkaldte Boma-middag. Ivory Tree Lodgen er også i luksusafdelingen, mens at man for det mere familieferie vil være en god idé at forsøge at booke enten Manjane Resort eller Bakratla Resort, som er virkelig god værdi for pengene og absolut ikke på nogen måde dårlig standard. Man kan også i denne park komme både på Elephantback Safari
og på safari med varmluftsballon tidligt om morgenen. Her har vi fået nærkontakt med en elefanttyr. Det er en ret nyintroduceret bestand, og en gang imellem så kan de være en lille smule uopdragende. Det kom vi faktisk ud for med den her, som blev meget, meget sur på os. Men vi kender proceduren, og vi slap væk tid. Men det kan være en lille smule spændende at køre rundt på egen hånd i Billandsbergparken. Ofte tager vi dagsture fra gæstehuset, hvor vi medbringer en dejlig picnic, som vi serverer ved The Fish Eagle Height med udsigt over en dejlig sø ind midt i buschen. Så er vi kommet på picnic. Og det er en god udsigt ude bagved, hva'? Ja, skønt. Hernede. Her over søen. Sidst jeg var der, der havde jeg kæmpet gas. Oh, life in Africa is semi-hell, isn't it? It's roughing it. Yeah, it's very roughing it. And I hate to go home. Yeah, we're used to refinement, you see. Yeah, exactly.